Prøv at sige, ja. Skal vi? Noch weiter? Jeg kender nogle af dem. Oj, hvad de gjorde det, hva'? Ej, øv og se. Ej, hvor kan det komme til der? Det er ikke det. Det gør ikke dig noget. Det er ikke, det gør dig noget. Det er bare for sjov. Det er ikke noget. Got stuck here. Så kommer borgmesteren. Hun behøver ingen maske. Så siger de hej til dig. Hej til dig. Se så til Niklas og Sanse. Og se alle de der damer der. Det var nogen, vi så nede på. Og så kommer der en orange fugl der. Så kommer det der sjove der. Den er der lidt sjov, den der danseting. Hva? Den er da lidt sjov, den der. Jeg tror, de næsten kan følge med i det. Ej, hvor er de flotte. Hva? Det var den med halen, og så var det den, vi så. Det var den der, vi så dernede, der lå nede. Ej, hvor er de flotte. Øj, hvor er den stor. Prøv at se, nogle fingre den har. De er da fuldstændig. Det kan da ikke blive mere original, hva'? Flotte farver, søde hår. Store hænder har han godt nok. Det er sådan, at de vinker. Hej, siger du. Hej, hvor er de dygtige. Hold op. Jeg skal have nogle følger.